Godmorgen. Ja, det er mig, Kim Dietrichsen. Og det var fordi, at i går, der fik jeg et spørgsmål. Jeg holdt foredrag ude på DTU. Noget om mental træning og livsglæde og sådan noget. Så er der en af dem, der bagefter spurgte mig, hvordan ved man, om man lever sit eget liv, eller nogen andres liv? Og det har jeg godt tænkt lidt over lige siden, så det tænkte jeg alligevel dele nogle tanker om. Fordi det tror jeg aldrig, man kommer til at vide. 100%. Men det er vel også lige meget, om man lever sit eget liv eller andres liv. Det vigtige er vel, om man er glad med det liv, man lever. Om man nyder det, om man får de ting, man søger. For mig er det for eksempel vigtigt at være en god far. Det ved jeg jo, når mine børn de kommer løbende hen og giver mig kæmpe kram. Det er vigtigt for mig at gøre en forskel. Og det ved jeg, når der er en kunde eller en klient, kald det hvad jeg har lyst til. En, der skriver til mig og siger, Kim, det var fedt, eller ej, nu har jeg lige gjort sådan, eller det fungerer rigtig godt, det vi snakkede om. Så jeg tror, det handler om det her med at gå ind, eller det ved jeg, men nu siger jeg tror, det lyder bedre. At det handler om det her med at turde gå ind og mærke efter, hvad giver mening for mig? Hvad gør mig glad? Hvad vil jeg gerne have mere af? Og hvad er det egentlig, jeg søger? Søger jeg anerkendelse? Søger jeg nærhed? Søger jeg penge? Søger jeg prestige? Altså hvis jeg snakkede med PhD-studerende i går, er jeg ude på at få et godt job? Er jeg ude på at redde verden? Er jeg ude på at gøre en forskel? Hvad er det egentlig, jeg søger? Og det øjeblik, man begynder at blive klar på, hvad man søger, så er det også relativt meget nemmere at begynde at lede efter det. Fordi ellers så går man bare og kigger lidt her og lidt der, og det er sjældent, man finder lige præcis det, man leder efter, hvis man ikke ved, hvad man leder efter. Og hvis man finder det, ved man så, om overhovedet man har fundet det. Ja, det var bare lige nogle tanker. I må have en fantastisk dag. Det bliver 27 grader. Der er lige vejrudsigtsservice med i dag. Og solskin. Jeg skal bruge eftermiddagen sammen med mit svømmehold ude i Buresø. Inden jeg tager til DM i weekenden. Med nogle andre svømmere. Så kan I have en fantastisk dag. Og hvis I vil høre mere fra mig, så er I selvfølgelig velkommen til at like min side, eller følge mig på Facebook. Jeg har også et nyhedsbrev, man kan skrive til, hvor jeg sender ud, når jeg har skrevet en artikel eller noget. Det kommer også på Facebook. Og der kommer mere på nyhedsbrevet. Så tag begge det. Kan I have en fantastisk dag, og jeg glæder mig til at se jer ude i Danmark, et eller andet sted. Hej!